Mit navn er Mikkel Sager. Til hverdag går jeg på Egedal Gymnasium og HF, hvor jeg på andet år læser erhvervsøkonomi og samfundsfag. Derudover arbejder jeg også på McDonald's i Ballerup, og så cykler jeg også i min fritid. Jeg er optaget på Akademiet for Talentfulde Unge gennem mit gymnasie, og det er jeg rigtig glad for. Akademiet for Talentfulde Unge, eller ATU, det er en sammenkomst af unge, nysgerrige og engagerede gymnasieelever fra 1. G. Og man behøver ikke være specielt klog for at være med. Det handler bare om at være engageret og gerne ville det. Der er både noget for dem, der gerne vil have fysik, samfundsfag og humaniora og business. Med ATU så går du til en masse foredrag. Foredragene er primært på universiteter og virksomheder og ude i erhvervslivet. På universiteterne er det meget lektorer og dem, der virkelig ved noget om det. Så du får faglige udfordringer på det punkt. For eksempel har jeg selv været til foredrag for nylig, der handlede om, at smukke mennesker de lever bedre. Skolen og ATU de komplementerer meget godt hinanden ved, at den faglige viden, du får inden fra ATU, den kan du bruge i undervisningen. Og samtidig kan du også bruge den undervisning, du lærer på gymnasiet, til at kunne følge med og blive endnu klogere til foredragene. ATU har også en sommercamp, der ligger i sommerferien. På den sommercamp går du til nogle foredrag, og du møder masser af andre unge elever fra gymnasierne, som du lærer bedre at kende. Det er en super hyggelig sommercamp, hvor der både bliver fokuseret meget på det faglige og også rigtig meget på det sociale. For eksempel har vi også været til foredrag, der handler om, hvorfor folk bliver irriteret på hinanden og hvad der forårsager det. Derudover har vi også haft masser af sociale arrangementer, som en open mic, hvor folk bare kunne gå op og vise deres talent eller noget sjovt, som de kunne. For at blive optaget på Akademiet for Talentfulde Unge, skal du først kontakte en lærer på skolen her, som så sætter dig i kontakt med talentudviklingsudvalget her på skolen. Så senere kommer jeg til et møde, hvor I bliver introduceret lidt til det, og så skal jeg skrive en ansøgning, som skolen skal godkende, og derefter skal Akademiet for Talentfulde Unge også godkende det. Først derefter bliver du optaget på Akademiet, og så starter din fantastiske rejse. Okay, det med rejsen der. Det er fint.